ser noget anderledes ud her på Torkenstrup Genbrugsplads i forhold til de tidligere år, hvor vi har været her. For eksempel er den container, som Dalby IF normalt kan disponere over, flyttet omtrent ud til midt på pladsen. Og sådan er alt langt fra ved det gamle. En af problemerne er jo, at vi laver genbrugsbutikkerne. Ja. Det er jo Roskilde Kommune, de er jo medejere af selskabet. Ja. Og der er vi jo lidt spændt på, hvad det vil betyde for os. Ja. Men det her, det er jeres container. Det er vores container, ja. Så står der også noget en hel masse dernede. Ja, men nu havde de låst hernede, så sætter folk det jo bare udenfor. Dog er alt, som det plejer at være, når vi snakker om afhentning af effekter til loppefestet i Dalby IF, som i år er henlagt til den 17. og 18. juni, og som den plejer, afholdes på træningsbanerne på Dalby Stadion. Det er også således, at Kent Ustrup dutter til Torkenstrup Genbrugsplads omkring den 14. dag for at hente godset, som beboerne på egnen sørger for, bliver lagt i containeren året igennem. Med sig har Kent Ustrup normalt sin bror Jan Ustrup, men han er sygdomsramt på tiden, så i stedet var det Jens Tolver, som tog med. Jens kender også rummet. Vi har altså en container fyldt med effekter, som tømmes hver 14. dag, så lad os komme i gang med det. Det er affald alt det der. Det er det, ikke skal være med. Det vil ikke være med, ja. Det er usædvanligt. Ja. Det er ikke alt, der består af prøven som salgsbart, så nogle af effekterne bliver simpelthen kasseret. De kan ikke sælges, vurderer Kent Ustrup og Jens Tolver, så det bliver pænt lagt ved siden af til en ukendt skæbne. Vognen er fyldt, så det er bare om at komme hjem af. Det er stadig på Storgården i Dalby, at Dalby IF har fået lov til året igennem at opmagasinere de mange, mange ting. Og lige nu ser det noget uoverskueligt ud. Men det er godt gods i år også? Ja, det synes jeg sådan set, det er. Det er lidt uoverskueligt her, men vi har fået mange gode ting dernede. Ja. Og vi er jo så heldige, så personale dernede sorterer, og vi sorterer selv, så... Ja. Så, ja, man kunne godt se, at der var noget af det, I slet ikke ville have med. Ja, ja. Noget af det, det smider vi ud med det samme. Så ja. Der er ingen grund til at tage noget med, vi ikke kan sælge. Så. Men ja, hvis det ser lidt roligt ud nu, så skal de unge mennesker nok få orden i det her på fredag. Ja, før, ikke? Ja, der kommer jo, jeg ved, at de har allerede aftalt med tre af de her lastbiler, hvad er det, 4x48 eller hvad det hedder. Ja. Og de skal nok få fat i alt det der. Ja, fredag den 16. juni er det så, at alle effekterne bliver hentet og sat pænt op på festpladsen. Spørgsmålet er så, hvad tingene skal koste, når de bliver lagt på plads på Dalby Loppefest. Det er de sælgere, der er rundt omkring. Er det det? Ja, det er dem, der vurderer. Nå. Det er det, ja. Så er det over at være dygtig. Det er om at være dygtig, ja.
Jo mere dygtigere de er, jo mere får de for det. Og så, ja, og så overvejer jeg lidt, hvad tid på loppemarkedet det er, ikke? Du kan vente endnu mere pø om pø fra årets loppefest i Dalby IF.